En fuldstændig forrygende Bodilfest er lige afsluttet, og vi så til publikums store begejstring, at Hvidstengruppen løb med Viasats publikumspris. Hvidstengruppen, Anne-Grethe Bjarup Riis og Rainer Græsken Film vinder publikumsprisen. Der! Kom så med jer. Vi siger jo tusind tak. Det er jo en stor ære at få hovedprisen her til Bodil-nomineringen. Og det betyder rigtig meget for os, og vi takker især publikum. Rigtig mange, alle 765.000. Føler I begge to nu, at I har så meget selvtillid, så meget ballast, at I går ind i den næste film med en anden ambition? Altså, jeg synes jo ikke, det handler om selvtillid. Man er altid usikker, og det tror jeg, man skal være, fordi man er på tynd is og skal altid prøve nye ting. Man skal ikke læne sig tilbage, aldrig nogensinde. Vi skal altid gøre os umage, men selvfølgelig, at den pris, vi står med her, det er et skulderklap. Og det gør selvfølgelig, at vi har lyst til at gøre os umage endnu mere. Det er skrækslag. Ja, det er sindssygt, mand. Det skal vi jo gøre det endnu bedre. Hvad der så var utroligt sjovt, det var, at vi kunne jo ikke få lov til at uddele en porcelænsbodil. Men det sagde så, bror, at vi skal have en statuette, det skal være en bodil. Jeg vil simpelthen have, at den, der vinder den her pris, er lige så stolt over den, som var den hvid, måske endda endnu mere, ikke? Så vi er... Ja, men vi betragter den. Vi vil faktisk gerne have 2, men i det, vi måske ikke kan få det, så deler vi den 7-7, som om det var vores skilsmissebarn. I de næste 10 uger, så kommer den faktisk til at stå på kontoret, ja. På det her med, at publikum ligesom kommer med en varme, som Anne-Grethe også fortæller om. Ikke? Det er det højeste opnåelse, du kan opnå. Det er det bedste, du kan opnå. Det kan simpelthen ikke beskrives. Det er selvfølgelig fedt at tjene penge, men det her med publikums varme, det er det allerbedste.